Mariagerfjord Kommune. Kommunen, hvor Mariagerdelen forud for kommunesammenlægningen egentlig hellere vil lægge sammen med Randers. Ja. Randers. Det skulle det have gjort for længe siden. Kommunen er nok mest kendt for sin til tider ganske ildfattige fjord og omfartsvejsfattige hovedby. Nu må vi så i byrådet se, om det er noget, vi selv vil gå i gang med at kigge på. Det tvivler jeg på. Det er svært at lukke. Til gengæld er de rige på is, roser. Den er ikke ægte, den her. Men nogle gange har der også været held i sprøjten. Og har for nylig genåbnet en populær dansekro. Den kommer selv tit derud. I 2011 stemte et flertal i byrådet for, at kommunen skulle være klimakommune. Skål! Borgmester Mogens Jespersen stemte så godt nok imod. Hvem kommer næste gang vil forpligte os? Er det Danmarks Cykelunion, der vil forpligte os til at lave cykelstier overalt? På trods af, at kommunen af flere omgange har kæmpet med vandstandene i Hobro. Fascinerende. Eventyrfortællingen om kommunens fodboldklub er for længst færdigskrevet. Og den endte ikke ligefrem lykkeligt. Nej. Og Mogens Jespersens borgmester-eventyr også ender. Nej, vi vil ikke sige nej. Ja, det ved vi om små 3 uger. Jeg synes faktisk, det er kun sjovt. Om borgmesterposten når at skifte partifarve lige så mange gange, som Fingerbøl i Hadsund har skiftet farvekode, før der er en aftale. Ja, det må tiden vise. Nej, og det ved vi ikke, og måske. Her er det ikke et krav, at det skal være en jordfarve. Husk så, der er valg på kronen igen på næste lørdag, og på næste lørdag, og på næste lørdag, og på næste lørdag. Så bliver vi ved, mine damer og herrer. Tak for i aften. Godt valg.